Hvad om jeg fortalte dig, at sindet dit kan forvandle oplevelsen din uden at måtte berøre noget eksternt? At det findes en stille kraft i dig, som er i stand til at ændre, hvordan du føler dig, hvordan du vibrerer og hvordan du opfatter verden, bare ved at tro. I dag skal vi udforske et af de mest gådefulde og afslørende fænomenerne på den åndelige vejen, placeboeffekten. En bro mellem bevidsthed, intention og virkeligheden, vi oplever. Placeboeffekten er mye mere end et medicinsk begreb eller et kuriøst laboratoriefænomen. Det er et spejl, som reflekterer vores sande natur som bevidste og kreative væsener. Hver gang vi oplever en indre transformation fra noget, som eksternt mangler aktive egenskaber, er vi vidne til den usynlige arkitekturen til vores egen bevidsthed i bevægelse. Se, hvordan det fungerer. En person modtager et stof uden nogen kemisk effekt overhovedet, men deres indre tilstand ændres. Smerte aftager, angst opløses, energien flytter anderledes. Hvad har egentlig sket? Det har ikke været nogen ægte ydre intervention, og alligevel har noget dybt reelt ændret sig i den person. Dette fænomenet inviterer os til at stille spørgsmål ved, hvor den sande kraften til helbredelse og transformation ligger. Svaret peger altid innover. Når vi retter vores bevidste opmærksomhed mod noget, et objekt, et ord, en gest, og giver det mening, aktiverer vi energikredser, som allerede eksisterer i dvale i os. Det er ikke objektet, som helbreder eller transformerer. Det er kvaliteten på vores opmærksomhed, dybden af vores intention og klarheden i vores forventning, som udløser ændringen. Fra et åndeligt perspektiv afslører dette noget grundlæggende. Vi er arkitekterne bag vores indre oplevelse. Virkeligheden er ikke noget, som bare sker med os udenfra. Det er noget, vi stadig er med på at skabe fra dybet af vores bevidsthed. Hver tro, vi har, fungerer som en linse, som filtrerer og modificerer det, vi opfatter, føler og oplever. Placeboeffekten lærer os, at mellem dig og din oplevelse findes det et helligt rum af muligheder. Et rum, hvor din intention kan omorganisere energi, hvor din tro kan åbne døre, som virkede lukkede, hvor din forventning kan bane vej for en ny måde at være på. Dette rummet er ikke mystisk i den forstand, at det er adskilt fra dig. Det er dit eget bevidsthedsfelt, som handler på sig selv, som en elv, som ændrer sit eget løb. Hvis disse ordene resonerer med dig, inviterer jeg dig til at bekræfte din opvågning ved at like igen en kommentar. Jeg vækker min indre kraft. Det er en usynlig proces, som sker i det øjeblikket, vi tager i brug en ny tro eller forstærker en gammel. Denne processen er hverken abstrakt eller metaforisk. Den er like virkelig som at puste, selv om den sker i mere subtile dimensioner af din væren. Når du tror dybt på noget, begynder nervesystemet dit, energifeltet dit, og din emotionelle tilstand at omorganisere sig for at samkøre sig med den troen. Forventning fungerer som et signal som kroppen, og energien din tolker som en instruktion. Hvis du forventer lindring, begynder dit indre system at forberede forholdene for den lindringen. Hvis du forventer klarhed, begynder dine mentale processer at søge veje mod den klarheden. Det er ikke magi. Det er indre sammenhæng. Det er den naturlige intelligensen til dit væsen, som reagerer på retningen, du sætter med bevidstheden din. Tænk på dette. Kroppen din skiller ikke mellem en reel og en indbildt trussel. Hvis du tænker intenst nok på fare, banker hjertet dit, musklerne dine spænder sig, pusten din ændres. Alt dette sker uden at der er nogen fysisk fare til stede. Kroppen din reagerer på det mentale billede, følelsen, vibrationen i tanken din. På samme måde, når du har et billede af velvære, helbredelse eller fred, begynder dit indre system at bevæge sig i den retningen. Vibrationen i en tro er ikke bare en filosofisk idé. Det er en energisk frekvens, som du konstant sender ud. Denne frekvensen samhandler med dit emotionelle felt, dine tankemønstre og hvordan du tolker hændelserne i livet dit. Når du bevidst vælger at dyrke en tro, som løfter dig, stiller du ind på en ny station på bevidsthedens radio. Tro er i denne sammenhæng ikke blind. Den er intelligent. Det er evnen til at have en indre vision med nok klarhed og overbevisning til, at energien din begynder at bevæge sig mod den. Du trænger ikke eksterne bevis for at have tro. Bevisene kommer senere som et resultat af vedvarende tro. Dette er den åndelige ordenen. Først intention, deretter manifestation. Det vakre med placeboeffekten er, at den demonstrerer, at du ikke er prisgivet ydre omstændigheder.
Du har direkte tilgang til de interne kontrollene i din oplevelse. Du kan vælge, hvilke tanker du vil pleje, hvilke følelser du vil dyrke, hvilke forventninger du vil have. Og disse valgene er ikke passive. De er levende kræfter, som omformer virkeligheden din fra indsiden og ud. Når du forstår, at hver tanke er et frø af energi, og hver følelse er vand, som giver næring til den, begynder du at forholde dig til livet dit på en radikalt anderledes måde. Du er ikke længere bare en observatør. Du er en aktiv deltager i at skabe din indre oplevelse. Hvis du er klar til at stille ind på en ny frekvens, del din forpligtelse i kommentarfeltet med: Jeg vælger nye vibrationer. Akkurat som sindet dit kan løfte dig op, kan det også kaste dig ned i unødvendig tæthed. Dette er nocebo-effekten, placeboens mørke modstykke, og den fortjener vor opmærksomhed, ikke at frygte den, men at forstå den. Den er ikke en fiende. Den er en lærer, som viser os den grundlæggende neutraliteten til vor bevidsthed. Den samme energien, som kan helbrede, kan også trække se sammen. Det samme sindet, som kan udvide se, kan også begrænse. Noceboen konfronterer os med en ubehagelig, men befriende sandhed. Vi er ansvarlige for retningen af energien, når vi mater katastrofale fortællinger, når vi mentalt øver på negative scenarier om og om igen, når vi lader frygt diktere forventningene vore, programmerer vi vort indre felt til at resonere med disse tætte frekvenserne. Dette er ikke en proces med skyldfølelse, det er en proces med bevidsthed. Du straffer ikke dig selv, når du oplever noceboen. Du demonstrerer bare kraften, du altid har haft, men styrer den i en retning, som ikke tjener dig. Forskellen mellem placebo og nocebo ligger ikke i mekanikken. Den ligger i indholdet i troen, du har. Tænk på gangene, du har forventet et negativt udfald så intenst, at du praktisk talt kaldte det ind i oplevelsen din. Kroppen din forberedte se på smerte, før det var nogen smerte. Sindet dit stængte af, før det var nogen faktisk afvisning. Energien din trak se sammen, før det var nogen reel trussel. Alt fordi den negative forventningen allerede aktiverede de tilsvarende indre kradsene. Det, som er fascinerende, er, at dette afslører den absolute upartiskheden til bevidstheden din. Den bedømmer ikke, om en tro er positiv eller negativ. Den reagerer bare. Den skaber bare. Sindet dit er som en frugtbar hage. Et hvert frø, du planter, vil vokse. Frø af frygt producerer tætte oplevelser. Frø af tro producerer omfattende oplevelser. Men jorden, selve hagen, er neutral. Denne forståelse giver dig tilbage kraften din. Hvis du har oplevet negative mønstre, er det ikke fordi du er fejlagtig, eller fordi universet er imod dig. Det er fordi du, kanskje ubevidst, har næret tro, som genererer disse oplevelserne. Og hvis du har været i stand til at skabe negativitet med sindet dit, kan du også skabe positivitet. Mekanismen er den samme, bare retningen ændres. Åndelig arbejde bliver der til kærlig overvågenhed. Det handler ikke om at undertrykke negative tanker voldsomt. Det handler om at observere dem, anerkende dem, og bevidst vælge at ikke give dem næring. Det handler om at forsigtigt omdirigere opmærksomheden din mod det, du ønsker at dyrke, ikke det, du ønsker at undgå. Når du slutter at modstå noceboen og ganske enkelt genkender den som information om den nærværende tilstand til dine overbevisninger, genvinder du din kraft. Hver gang du opdager en negativ forventning, har du muligheden til at omformulere den. Hver gang du observerer et mønster af frygt, kan du vælge et mønster af tillid. Det er ikke fornægtelse. Det er bevist retning. Hvis du føler dig kaldt til at give slip på det, som ikke længere tjener dig, bliv med på denne intentionen ved at kommentere: Jeg giver slip på frygt. Bevisene for placeboeffekten er ikke begrænset til videnskabelige studier eller kontrollerede eksperimenter. De ligger i hverdagserfaringerne til millioner af mennesker, som har gennemgået ægte transformationer gennem praksiser, som teknisk set ikke burde fungere i henhold til materialistisk logik. Og alligevel gør de det. Ikke fordi genstandene har magisk kraft, men fordi personen, som bruger dem, har aktiveret sin egen kraft gennem dem. Tænk dig nogen, som holder en kvartskrystal og føler en bølge af ro skylle over se. Skeptikeren vil sige, at det er et forslag. Den blinde troende vil sige, at det er krystallens kraft. Men den åndelige sandheden ligger imellem. Det er personens kraft kanaliseret gennem deres beviste forhold til krystallen. Objektet bliver et fokuspunkt,
et anker for intention, en fysisk påmindelse om en indre sandhed, som allerede eksisterede. Ritualer fungerer et og samme princip. Når du tænder et lys med den hensigt at frigøre noget, når du kaster en hellig cirkel rundt rummet dit, når du reciterer et mantra eller en bøn, skaber du en ekstern struktur, som støtter og forstærker din indre intention. Selve ritualet har ingen kraft, men din bevidste deltagelse i det aktiverer dybe meningskratser i psyken din. Det er personen, som bærer en amulet arvet fra bedstemoren sin og føler ægte beskyttelse. Det er ikke slik, at amuletten sender ud et usynligt beskyttende felt. Det er den emotionelle forbindelsen med objektet, troen på det, historien det repræsenterer. Alt dette skaber en indre tilstand af sikkerhed, og den indre tilstanden påvirker, hvordan du bevæger dig gennem verden, hvad du opfatter som truende, hvordan du reagerer på usikkerhed. Observer også, hvordan affirmationer fungerer. Når du gentager med overbevisning, jeg er i fred, jeg er beskyttet, jeg er på linje med mit formål, lyver du ikke til universet. Du instruerer nervesystemet dit emotionelle felt, din bevidsthed, om tilstanden, du ønsker at bebo. Og med repetition, med konsistens, med oprigtighed, begynder den tilstanden at størkne som din nye indre virkelighed. Energihealing opererer i dette samme riget. En udøver lægger hænderne på nogen eller arbejder med deres aurafelt, og modtageren oplever reelle ændringer. Smertelindring, emotionel frigøring, mental klarhed. Er det healeren, som gør arbejdet? Delvis. Men modtagerens åbenhed, deres indre tilladelse til at blive transformeret, deres tro på processen, er vigtige komponenter. Uden denne modtageligheden falder selv den kraftigste teknikken på ufrugtbar grund. Pilgrimsrejser til hellige steder lærer os også om den åndelige placeboen. Tusindvis af mennesker rejser til helligdommer, templer, fjeld som anses som hellige, og vender tilbage transformeret. Har stedet en iboende kraft, kanskje, eller kanskje selve pilgrimsrejsen, intentionen om at søge, forventningen om møde, åbningen af hjertet under rejsen. Alt dette skaber de indre betingelserne for en transformation, som allerede var latent. Det alle disse eksemplerne afslører er, at vi lever i et deltagende univers. Du er ikke en passiv modtager af ydre påvirkninger. Du er en aktiv medskaber af din oplevelse. Hellige genstander, ritualer, ord og steder forandrer dig ikke. De tilbyder dig et spejl, et kontaktpunkt, en undskyldning for at aktivere din egen transformative kraft. Hvis du genkender denne kraften i dig selv og ønsker at bevist aktivere den, erklær den i kommentarfeltet med: Jeg aktiverer min intention. Når kommer vi til den praktiske anvendelsen. Hvis placeboeffekten demonstrerer kraften i bevidst tro, hvordan kan vi bevidst bruge denne kundskaben til at udvide vort åndelige velvære? Svaret ligger i det, vi kan kalde hellig selvbedrag. Den bevidste praksisen med at vælge tro, som tjener os, fuldt klar over, at det er vi, som styrker dem. Begynd med at designe personlige ritualer, som resonerer dybt med dig. Ikke kopiere andres ritualer, fordi de virker mystiske, eller fordi nogen andre anbefaler dem. Lag dine egne. Det kan være så enkelt som at tænde et lys hver morgen, mens du sætter din intention for dagen. Eller så forseggjort som et fuldstændig måneritual med flere elementer. Det, som betyder noget, er ikke den ydre kompleksiteten, men den indre resonansen. Nøkkelen ligger i betydningen, du giver det. Når du bestemmer dig for, at et bestemt objekt skal være dit anker for fred, bliver det objektet en bryder, som umiddelbart aktiverer den tilstanden i dig. Ikke fordi objektet har ændret sig, men fordi du har trænet bevidstheden din til at associere det med den frekvensen. Det er bevist betinging i tjeneste for din evolution. Vælg dine troer slik du ville valgt værktøj. Spørg dig selv stadig, udvider eller indskrænker denne troen mig? Bringer det mig nærmere den, jeg ønsker at være, eller holder det mig fast i uddaterte mønstre? Hvis en tro, selv om den er sand, begrænser dig, har du den åndelige retten til at give slip på den og tage i brug en mere styrkende en. Sandheden er ikke monolitisk, det er perspektiv, og du kan vælge at bebo perspektiver, som løfter dig. Affirmationer fungerer, når du behandler dem som frø af muligheder, og ikke som fornægtelser af den nåværende virkeligheden. Det handler ikke om at lyve til dig selv om din nåværende situation. Det handler om at rette energien din mod dit du vil. Forskellen mellem fornægtelse og bevist bekræftelse ligger i indre ærlighed. Du erkender, hvor du er, men du vælger at fokusere opmærksomheden din på, hvor du skal. Lag en personlig samling af kraftsymboler.
Disse kan være fysiske objekter som steiner, smykker, billeder eller tekster, eller de kan være mentale symboler, visualiseringer, som du påkalder, når du trænger at centre dig. Øvelsen er at bevidst lade dem med din intention. Du holder objektet, tager et dybt pust og erklærer internt, hvad det repræsenterer for dig. Med repetition bliver symbolet en snarvej til den tilstand. Øv på rettet visualisering. Sindet dit skiller ikke helt mellem en levende indbildt oplevelse og en ægte en. Brug dette til din fordel. Visualiser scenarier, der du allerede har opnået det, du søger. Ikke som en eskapistisk fantasi, men som en energisk øvelse. Du træner dit indre felt til at genkende disse frekvenserne så kendte, så naturlige som muligt. Eksperimenter med personlige mantraer. De trænger ikke at være på sanskrit eller gamle sprog. De kan være enkle fraser på dit eget sprog, som indkapsler en sandhed, du ønsker at legemliggøre. Gentag dem med tilstedeværelse, med intention, med et åbent hjerte. Mantraet bliver et køretøj, som transporterer bevidstheden din fra en tilstand til en anden. Dyrk kunsten at forudse taknemmelighed. Vær taknemmelig for det, som endnu ikke har kommet, men som du allerede har valgt som dit. Denne øvelsen er ikke arrogance. Det er energisk justering. Du ændrer din nåværende vibration for at matche vibrationen i fremtiden, du ønsker, og dermed kollapser den tidsmæssige afstanden mellem det. Erkend, at al ægte forandring, du oplever gennem disse øvelserne, kommer inden fra dig. Objekterne, ritualerne og symbolerne er ret og slet spejl, påmindelser, fokuspunkter. Kraften har altid været din. Disse værktøjene hjælper dig bare at huske den og kanalisere den mere effektivt. Til slut, behold en holdning af legen eksperimentering. Ikke klammer dig dogmatisk til nogen praksis. Prøv, observer, juster. Hvis noget slutter at resonere, slip det taknemmeligt og søg noget nyt. Din åndelige udvikling er dynamisk, ikke statisk. Værktøjene, som tjener dig i dag, er kanskje ikke de samme, du trænger i morgen. Hvis du er klar til at tage tøjlerne til din indre virkelighed, forsejl din forpligtelse ved at dele i kommentarfeltet. Jeg tror, og jeg forvandler mig. Placeboeffekten er ikke et sindets tricks. Det er en åbenbaring af sjælen. Den viser os, at vi er kraftigere, end vi forestiller os. At vor tro er frø, og at energi følger intention. Hver tanke, hver forventning, hvert ritual er et valg om vibrationen, vi ønsker at bebo. Når du forstår dette, slutter verden at føles stiv og begynder at se ud som et felt af muligheder. Fordi til syvende og sidst ligger ikke ægte kraft i det, du holder i hænderne, men i det, du holder i hjertet dit. Din tro er din alkymi, din intention, din vejleder og din bevidsthed. Kraften, som forvandler din virkelighed indenfra.